Så er vi simpelthen kommet ind. Og vi ser lige, og vi kan se, det her er den krig, der allerede er i gang, og jeg kan se så meget, at de er i gang, og de følger pladsen. Vi prøver lige at starte med det. Hej til support, ja, tak. Jeg har det bedst med at være support. Hvis I kender Gex, så gå ind og subscribe til ham, shout out til ham. Han er virkelig god, jeg elsker ham. Nej, puli! Væk. Skik. Og vi løber ind mod B. Nej. Hvordan? Ja, det kommer med. Okay, jeg er tilbage. Jeg er død, ikke? Nej, det er jeg ikke. Jeg skal bare lige omfinde mine venner. Han hedder Oliver. Nej. Han kommer op om lidt. Jeg kan ikke lige åbne for ham. Og vi har en hest. Fuck, nu vil jeg det. Kom, skal du ud til Oliver? Oliver så, vi filmer, og Oliver har taget panden med, kan jeg se. Og det er ordentligt godt sted, den der. Men så, man kan ikke se videoen. Og der om bag. Og der om bag. Hvad? Ja. Okay. Og der var fyrværkeri her. Ja. Hvornår fik det? Hvornår fik det? Det fik jeg i dag. Min mor har jo ikke forstået. Nej. Og vi klipper lige til om lidt. Vi ses om lidt. Okay. Så det lige vi har været med ude og købe mere. Hvis I bliver hjemme, hvis I kan høre noget, der bare siger røv, så er det vores kanonslag. Vi får nogle ekstra store kanonslag. Jeg ved, om vi kan tage ham der. Fuck, den også er et pengemand. Der er nogen, der kan noget. Det er fordi, at se, når det bliver sådan, det er weekend i dag, og det er fredag. Den der hest, den vil jeg have. Så er jeg mega professionel til at ride hest. I skal huske at købe penge, når det bliver nytårsaften, og det er det så i morgen. Så hvis I gider se en video i morgen, så like den her. Og subscribe. Fuck. Lige for ikke. Jeg fik ikke optaget det. Jeg lavede de sygeste sniperscopes i en anden bane. Fuck, det var så sygt. Så vi kan putte den på en hest. Det gør det faktisk bedst. Du ved det, hvad prøv? Nå, nu prøv. Nice. Nice. Fucking nice. Jeg har fundet Percy og Slim, og så fik jeg Battlefield det til. Og så har jeg har faktisk lige fået det. Min mor var så sød at give mig PS Plus i en måned. Men jeg har også klaret det. Og ved du, hvad jeg har gjort? Jeg har klaret hele spillet. Jeg klarede hele spillet for en time siden eller sådan noget. Og det tog mig 2 dage eller sådan noget. Jeg har ondt i maven. Er du fuld? Nej. Ikke endnu? Nej, ikke endnu. Hvordan vil du blive fuld på en børnepanje? Det kan man heller ikke. Her lys! Kig på den der æske, der ligger fyrværkeri, mand. Hvis jeg håber, du bliver hjemme i morgen, skal du fyrværkeri, mand. Og det bliver sådan lidt underligt. Hold du barn, mand! Kom her! Hvor skal du hen? Jeg skal fortælle lidt, mand. Jeg skal fortælle lidt. Okay. Jeg er fucking skudt af hovedet, mand. Er du? Okay. Peace! B er virkelig taget. Nej, det er virkelig taget. Det bliver nok ikke nogen til at gå ud, men jeg prøver min bedste. Der er en, der hedder Markus, som jeg kalder for en rotte. Lille rotte, ja. Shoutout til ham, Mark Ben.dk, for den her. Han sagde, at jeg skulle begynde at lave video igen.
Et dør til ham. Fuck, der er en deroppe. Det er nok godt lige at se ham. Kravle. Hold lige, hvor kravle er. Jeg ved ikke, om vi kan... Det kan jeg nok ikke. Det kan jeg nok ikke. Ej, hvor klopt. Det er altså klart til. Hvad fanden i helvede er det her? Men... Hallo? En ice cream maker. Hold lige på kameraet herovre. Hold, kom her. Ja, kom herover. Kom herover. Du er kameraet, men du er lige skold til kameraet. Okay, så hopper jeg bare lige herover. Der var rigtig Kamera. Hvorfor? Hallo Luca? Hvorfor zoomer du ikke ind? Fuck, der stod på den. Bare lige, jeg skal passe på, at jeg giver min jeg har et ret stort tæt på mange, og jeg har kommet til at give. Den grund til, at jeg har det her fjernsyn, det er fordi, at Han er godt til at smadre sit andet. jeg kan ikke kigge noget. Gjorde du? Ja. Fuck, du er nasty, mand. Jeg kan ikke lade være. Jeg bliver sur. Du blev voldtaget. Panja er klar. Giv mig den panje, mand. Du skal have det på video. Ja. Her. Hello. Oliver. Giv mig noget panje. Du skal ikke blive fuld, så kan man ikke se optagelsen. Så du ikke? Jeg ved, man burde ikke. Hvis I hørte den der bøvse, så er det jo. Ja. Fandme fuld? Nej. Du skulle lige så sige, at du var fuld, ikke? Det er ikke give mig genstøder. Det er da bare 4 minutter. Ja. Snart 5. Plus et til klip. Plus 2 klip eller sådan noget. Men der er 5 minutter. Der er et klip, jeg ved, der er langt, så der er meget sådan... Vandmiljøet, der ikke er sådan... Vandmiljøet. Der er ikke langt, det er sådan 3... Nej, nok 8 sekunder, det var. Hallo, jeg har ikke til bønnesampagne derhjemme. Nu, jeg har 1 bønnesampagne derhjemme. Ja. Plus 2 bønnesampagner. Det er fordi, jeg fik noget i den der ballekasse, jeg har det på video. Jeg har det på de sidste klip, mener jeg. Jeg ved ikke, om kan man få det her. Det er fandme ikke, jeg skal få den. Når jeg sover, så gider jeg ikke have den. Ej, ved du hvad jeg spørger op til? Russian 1895. Hvad fanden er det for en leg? Syg sniper. Det er en ordentlig syg sniper. Hvornår må jeg spille? Nej, næste gang, okay? Næste video. Næste gang, Næste video. når jeg dør. Fuck, den der bønnesampagne gør ikke til. Hvis vi slår bøger, så skal jeg godt nok have en bønnesampagne. Ja. Fuck, jeg ved. Nej! Du må ikke flytte. Instagram on my cell phone. Din, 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 din. I know me, my love. And what do my all of my Bible? Jeg får ham derovre. Look, vil så Okay. læs. Du er klar, hvis du ikke dør, mand. Ja. En dag, så skal vi lave 4, så skal man lave 24 channels i et skab. Hvad vil du lave i et skab? Bare sidde i 24 timer i et skab. Det her er hvad der har gjort. Han sidder i et skab. Nå, hvad der er hen over skrineren. Ja, han er fandme griner. Alligevel, det er for sjovt, ikke? Men det er så ikke grineren. Nå ja, sådan en med gas. Med mand. Gør man noget, så skal I fandme se ham næste gang. Nej, for helvede. Der kommer ikke noget ud, mand. Slap af. Nu er det næste gang, der gør det. Okay, hvor fanden spawner så henne? hold kryds inden. Vil du sniper, eller hvad vil du være? Du skal ikke være. Ja. Så tryk L1. Jeg vil hellere sniper. Vil du være sniper? Hvad fanden er det jo? What the fuck, der kommer en hest løbende. Pas på han.
Jeg ved ikke om det står. Læg dig, det er en tank. Hvad fanden? Hvad er det? Det er en tripwire. Hvad er det? En flaske? Den har en ledning, eller kan jeg sige det sådan? Og du får lov til at prøve 2 gange mere. Og den her video, den bliver lang. Okay, jeg tænker lidt, at prøv lige, vi skal lige se. Hold krydserne. Sådan der. Jeg tænker lidt, er den lang nok, eller? Ja, den er rimelig lang nok. Vi ses. Og husk at like og Subscribe. subscribe. Hvis I kan lide mere. Hvis I vil se mere. Fyrkeri i morgen. Ja, måske vi laver en fyrværkeri video i morgen. Vi ses.